Jamen, hvis ikke man har et handelsliv, så har man heller ingen identitet. Derfor betyder det rigtig, rigtig meget for en by, at den bevarer det handelsliv, den har, og måske endda udbygger det. Jamen, det er jo alt afgørende for en kommune og en by, at man har et attraktivt handelsliv. Og man kan jo se, at vi får rigtig mange tilflyttere fra f.eks. Aarhus og Aalborg. Og grunden til, at de bosætter sig, det er jo også, at man kigger lige på, hvad er der handelsmuligheder, og hvad er der caféliv, og det, de har været vant til at få i de store byer. Det skal vi også matche inden for sådan en eller anden rimelig grænse, selvfølgelig. Et godt handelsliv har jo stor betydning, både for de borgere, der bor her, men jo også for vores evne til at tiltrække nye borgere. Der er ingen tvivl om, at da man forventer et vist niveau af både dagligvarerbutikker, som jo selvfølgelig er vigtige sådan i de lidt mindre dele og mindre byer, at der er et vist niveau af dagligvareindkøbsmulighed. Og i de lidt større byer, jamen der har vi jo brug for, at der er nogle udvalgsvarer. Man kan købe et par sko, man kan købe en trøje, at man sådan kan købe de ganske almindelige fornødenheder, uden at skulle rigtig langt væk. Det er en dejlig gågade, vi har. Vi har en masse trofaste kunder, og vi har et godt opland. Det er muligt at parkere og komme til nede i byen her. Og komme til gågaden mange steder fra. Jamen, handelslivet er af stor betydning. Det har noget at gøre med både, hvor vi møder hinanden, men også, hvor vi lægger vores kroner og hvor vi gør vores indkøb. Og det er utrolig vigtigt, at vi handler lokalt her i byen og i kommunen, og vi ikke kører ud af byen og kommunen for at lægge de her penge.